Næste taler står klar. Det er Ellie M. Hansen fra også fra Institut for Agroøkologi på Aarhus Universitet. Og det vi gør nu, det er, at vi tager fire spørgsmål i rap, eller fire oplæg i rap, og der har vi lige et par minutter, hvis de ellers ikke taler for meget over tid, til opklarende spørgsmål. Men altså kun sådan faktuelt opklarende spørgsmål, det er rent det debatterende, det gemmer vi til mellem klokken 2 og 3. Værsgo. Okay, tak. Du har ikke taget det gule kort med i dag. Ja, det røde og gule kort røde kunne være en mulighed. Gule, ja. Ja, jeg vil fortælle lidt om et markforsøg, som blev påbegyndt i 2015 med det formål, at vi gerne ville kunne bestemme marginaludvaskningen under nogle forskellige dyrkningsforhold. Og vi har to forsøgslokaliteter. Det ene er Fordum, som er en fin lærblandet sandjord, en JB4, og så har vi Flakkebjerg, som er en fin sandblandet lærjord, JB6. Og I kan se på farverne på kortet her, der illustrerer, hvilke nedbørsforhold der er, at jo mere blåt, jo mere vådt, og der ligger Fordum så i den blå ende, så det regner betydeligt mere på Fordum, end det gør på Flakkebjerg. Kombineret med, at Flakkebjerg også har en mere leret jord, betyder det, at man får mindre afstrømning. Vi har så de her afgrøder, hvor vi startede ud med en mark, hvor der var vorsæd på hele marken, havre var det, og så da den var høstet, så såede vi hvede på Flakkebjerg og vinterro på Foglum til normaltid, det vil sige sidste halvdel af september. Det vil vi gerne sammenligne med tidlig sået vintersæd, så der såede vi det, som reglerne er, for det virkemiddel, at de blev sået før den 7. september, her i det her tilfælde, de første dage i september. Så vil vi gerne sammenligne med de der vintersæd med efterafgrøder, som Jørgen fortalte om. Og der har det været olierække på Flakkebjerg og udlæg af rækgræs på Foglum, som har været efterafgrøden. Og efter den så var pløjet om, næste forår, der kom så vorsæd igen, altså den røde streg derefter. Det sammenlignede vi så med sort jord, eller bare jord, som Gitte sagde, at vi holdt dem sprøjtet med ukrudtsmiddel, sådan, så der ikke var nogen planter til at optage kvælstoffet fra jorden. Og til sidst er det spildkorn og ukrudt, vi har sammenlignet med. Altså det korn, der spildes, når man høster, det fik lov til at blive der sammen med det ukrudt, der nu var på marken. Så her i foråret 2016, der blev så gødet med de forskellige endniveauer. Og der har vi til vintersæden 6 forskellige endniveauer, og til vårbyggen 4 forskellige endniveauer. Så blev afgrøderne høstet, og det er de udbytter, der indgår i det, jeg viser jer om lidt. Og så har vi målt udvaskningen der i den periode, hvor der er større. Altså faktisk har vi jo målt det helt fra foråret af, men det er her i den blå periode, der er størst risiko for udvaskning. Så det er de data, vi har herfor, at der indgår til lige med udbyttedataerne. Her har vi et billede af Foglum, og endniveauerne, som vi havde, det er altså her angivet som andel af vejledende norm, som Gitte fortalte om. Og her er fuld norm 1,00N, det er den, der jeg har markeret med rødt. Og så går endniveauerne, de 6 jo og i vintersæd og de 4 i vorsæd, fra 0 til 1 og halvanden gang det ene niveau. Så i det her forsøg er der 24 forsøgsled på hver lokalitet. Vi har de 3 forskellige vorbyg, hvor der er forskellige plantevækst efter høst, gange de 4 endniveauer, og så har vi 2 vintersæd tidlig og normalt sået, hvor der er 6 endniveauer. Og så har vi 4 gentagelser her, kan I se. En af gentagelserne, hvor for eksempel her led nummer 1, der er normalt sået vintervede med 0 ind, ligger. Og der ligger så 3 andre tilfældigt fordelt i marken her. Og så sagde jeg, at vi målt udbytter. Det er illustreret her med, at vi har så udbytter fra alle parceller. Vintersæden fra 0 til 1,5 ind, og vi har vorsæden også med 4 trin op fra 0 til 1,5 ind. Det skal så kombineres med udvaskningen, og det har vi målt, ligesom Jørgen Olsen fortalte om.
Og her er bare et eksempel. Normalt så jeg vintervede på Flakkebjerg gøde med en end, hvor jeg har taget de fire gentagelser eller blokke, som jo i princippet skulle være ens, fordi de er behandlet fuldstændig ens i marken. Men det kan man jo se, de ikke er. Og det skyldes jo så, at jorden varierer, hvor det er, man sætter de der sugeceller ned. Bag hver punkt på den her kurve, der er der to sugeceller, og når vi så tager gennemsnit, regner udvaskningen ud og summerer den, så er der egentlig 8 sugeceller, der ligger bag hver værdi, vi har beregnet. Nogle gange ser det pænere ud end det her, og nogle gange er der nogle parceller, der stikker af, så man får nogle højere koncentrationer, og det giver så større variation. Her er så de kurver, vi har lavet, hvor nederst af x-aksen er der kilo tilført ind, og så har vi op ad y-aksen her kerneudbyttet, hvor I kan se her for et normalt sået og tidlig sået vintersæd, der jo er vinterved her på Flakkebjerg, at den, der er tidlig sået, den starter ud højere op med udbytte der ved 0 ende, end den, der er senere sået, men de når hinanden, inden den indhenter den anden heroppe, hvor vi så har et økonomisk optimalt endniveau. Og det, vi har gødet efter, eller det, der var normal end, et end, det er den, der er ved den røde pil her. Ud af, eller på den anden x-akse, der har vi så endudvaskningen, der er vist også med punkter, og der er jo så nogle streger på, der viser variationen. I det her tilfælde er der ikke så stor variation. Og man kan se, at den tidlige sået vinterhvede har en meget lav udvaskning i forhold til den, der er sået til normaltid. Her har vi så også på Flakkebjerg de tre vorbyg, og de ligger meget ens, kan man sige. Den, der heroppe er udbytterne vist. Og hvis vi har endniveauet her, vi har gødet efter, og krydserne, det er igen de økonomisk optimale niveauer. Hvis man så kigger på udvaskningen, så er den jo meget lav ved efterafgrøde, og stiger faktisk ikke efter, at man har gødet op ved høje endniveauer. Og det er fordi efterafgrøder, de har en stor kapacitet til, hvis de er veletableret, så kan de optage rigtig meget kvælstof. Så hvis der er efterladt noget efter høst, så vil efterafgrøden typisk kunne optage det. Det, der så kan undre lidt her, er, at den sorte jord er en ret linje. Der vil være der, jeg vil forvente, at der vil være lettest at se, om der var en marginal udvaskning. Men måske, selvom der ikke er så stor variation på data, altså måske drukner det bare i det, som Jørgen Olsen også snakkede om, den der store pulje af kvælstof, der ligger i jorden i forvejen. Så går vi til vind og ro, og den ligner meget den anden. Der er noget mere variation i udvaskningen, kan I se på stregerne. Udbytterne ligner hinanden, og vi har et end her, og udvaskningen følger også det, vi så på Flakkebjerg, bare med større variation. Og så den sidste, der kan vises, det er så udbytterne her for Vorbyg på Foglum, og den der sorte, der ligger op under udbytterne, det er faktisk udvaskningen for sort jord uden at der er vokset noget på jorden om efteråret. Og den ligner lidt den anden. Den er ikke lige så meget en ret linje, men faktisk, når man ser på den sidste del af kurven, så ligner det, at der er en negativ marginal udvaskning, og det kan nok ikke helt passe. Så der kan man så sige, enten kan vi ikke beregne den, eller også så er den meget nær 0. Det vi har gjort, når vi så skulle beregne marginal udvaskningen, det er, at vi har beregnet den ved det økonomisk optimale endniveau. Det er der, det lille kryds, det er for den, der har haft efterafgrøde. Og de der linjer, som er ved udvaskningen, det er nogle eksponentielle funktioner, der er tilpasset punkterne. Og hvis man så differentierer dem, så får man hældningen. Og der kan vi så regne ud, at hældningen, hvad det er lige i det punkt, hvor den lille pil peger på, og det er det, marginaludvaskningen er i det punkt. Så det har vi beregnet for alle de her forskellige forsøg. Og det er så dem, jeg viser her, hvor man kan se, at for Flakkebjerg ved normalt tid sået vintersæd, og det var vintervede, der er den 6%. Når det blev tidligt sået, er den 3%. Der, hvor der har været olierække som efterafgrøde, er den 1%. Så er den lidt højere, hvor der har været vorbyg med spildkorn og ukrudt bagefter. Og så var den 0, fordi den var en ret linje, eller helt vandret linje der på ved den sorte jord.
Så ved Foglum er de lidt højere, og jeg har sat dem i parentes, de to første, fordi de er bestemt lidt mindre sikkert end de andre. Men 10-13 ved de der vintersæd, og så 18-8 ved både rejgræs, efterafgrøde og spildkorn. Og så var det ikke muligt ved den sidste der, fordi den jo buede den forkerte vej i forhold til en eksponentiel funktion, så det kunne ikke beregnes ved den sidste. Og her er konklusionerne, de er egentlig gentagelser, det sorte der, det er repetering. Men vi kan sige, for de her afgrøder, vi har dyrket i Foglum og Flakkebjerg, der dækker cirka halvdelen af landbrugsarealet, der har vi fundet marginaludvaskninger, første års marginaludvaskninger, ved økonomisk optimum på mellem 0-13%. Tak for opmærksomheden. Tak til Ellie. Jeg skal lige høre, er der nogen spørgsmål, opklarende spørgsmål til Ellies oplæg her? Det var der ikke. Så haster vi videre. Der var okay. Nu. Er der... Du vil gerne stille... Ja, kom. Vi skal lige have en mikrofon ned til dig. Den kommer bag dig. Du skal være sød lige at sige, hvad du hedder. Jakob Gudbjerg, Hydroinform. Jeg forstår ikke, den marginaludvaskning har. Det lyder, som om det er en ændring i marginaludvaskning. Nej. Så hvis marginaludvaskningen, den kan være 0... Jamen det er jo fordi, den kurve der, altså der kan man diskutere, hvorfor er den lige, men den stiger jo ikke her. Den sorte, hvis du ser på den her kurve, så her er den gødet med 0, så har vi en udvaskning herover på 38 cirka. Så gøder vi med lidt mere, den er stadig 38 her op til 1N, stadig 38, og så den, der går helt ud til over 200 kilo, der er den stadig 38. Så det er det, man godt kan undre sig over, at den slet ikke stiger, fordi det var her, jeg forventede, jeg ville have set en større marginaludvaskning. Men altså, det er det, data viser, og det adskiller sig sådan set ikke så meget fra Foglum, hvor den sorte jord jo her ved det uden gødning er op på over 60 kilo i udvaskning. Jeg vil lige se her, ikke også? Og hvor den så stiger lidt, og så begynder den at falde igen her, og så falde. Og altså, det er jo usikkerhed, der gør sig gældende. Jeg troede, marginaludvaskningen, der var defineret som, hvis du giver et kilo mere, hvor stor en del af det kilo vasker så ud? Ja. Det er måske forkert. Nej, det er det, når man så tager de her linjer. Dem her kunne vi godt, det er tilpasset, det er en eksponentiel funktion, der er tilpasset de her punkter. Når den bliver differentieret, så kan man, det er jo sådan set hældning. Man kan sige, hvis du, når du går hen her, hvor meget går du så op? Og det kan man gøre ved at differentiere den her ligning, så får man hældningen. Og den har vi så bestemt, hvad er hældningen lige præcis i det her punkt. Og det er de værdier, jeg så har skrevet i tabellen til sidst. Så hældningen her, hvad var det nu, kan jeg, den var her, hvis vi tager Foglum, den var 8 ved de der to, her har vi Foglum, så er marginaludvaskningen 8%, så betyder det, at når man går hen af den her, så kommer der 8% mere. Ja, tak for det.